Der skal filme videre lidt. Ja, vi må også filme det. Er det videre? Du har ikke nogen også med? Jeg filmer nu, jeg har ikke nogen af jer med. Lidt for højt til jer. Ja, okay, så for højt. Lidt for hårdt. Man må godt se det. Okay, prøv lige så. Det skal smadre. Hvornår? Okay, Må jeg godt lige bare? Ej, det er for hårdt. Okay, jeg prøver som her. Sigt efter midten af... Vi skal tage noget Midten. Nu vil du have noget yoghurt. Du må gerne skyde lidt tættere. Hvad er vores ansigtsudtryk her? Ned mod midten. Jeg griner. Mod midten. Sådan der, ja. Skal der også bare lidt snart og i dag gå den der gang? Over til jer. Hvordan er det, jeg skal? Er det det? Ja. Fuck, det blev ikke. Husk, du skal se ligeglad ud til jer. Jeg skal bruge noget ligeglad. Jeg går lige over. Jeg går lige over. Ej, godt. Op i loftet. Jeg fik det i hovedet. Den her kan jeg ikke smide op. Jo, du skal bare kaste hårdt. Ej, jeg får det mega meget i hovedet. Kast den mega hårdt. Jeg er godt lige glad. Ja. Du må også gerne tage noget indkøjtet, så frem så man kan se det. Hvad? Jeg kan ikke åbne den her. Okay, nu kommer der syltetøj. Kommer til at lukke mig. Du kan ikke se det her. Det er dårligt at kamera. Ja, der var en kode, jeg kan give. Det bliver utroligt underligt og grimt. Og vi skal tage hele op, vi kan ikke flytte det for mig. Kan I filme mod gulvet? Ja, jeg skal rykke det nu jo. Hvad? Nej, det bliver en lille smule nu. Er der nogen, der tager det? Nej, ja, det er helt sikkert. Det er godt, det er skrald. Der er meget flyde over det. Jeg prøver at røre. Ej, nu kommer der noget med noget kød. Det er faktisk et godt idé. De bruger slet ikke Facebook. Godt der. Ej, nej, lad være med at gøre det. Ja. Nu kommer der Jeg kød. skal se lidt længere nede nu. Du skal lidt længere frem. Lad dig. Okay, der kommer mere kød. Prøv at skyde efter. En gang til. Jeg kaster det igen. Tia, jeg kaster over det igen. Bliv med at smadre på, bliv med at smadre på. Skal du længere ind i midten? Gør den i midten, gør den i midten. Det er helvede, at kvinger, det er en dårlig idé. Pizza. Var det en dårlig idé? Det ved jeg ikke, det er bare slet ikke en fin spiller. Den er hård. Lidt mere her. Ej, pas på gulvet. Det klinker. Du skal gøre det på stolen, så... Så det slår den. Ja, du kan stå lidt og spille noget op. Fire. Så smadrer ting på den i stedet. Smadrer ting på stolen. På stolen? Prøv det over. Det er fedt. Jeg kan åbne den her. Jeg vil sige bare ved at vælte. Det er godt i vandet. Det er fucking klart. Ej, sådan. Nej, der kan I få det fedt. Det bliver også godt. Skal jeg tage den her? Længere ind. Jeg tror, vi skal droppe det, for det over. Ej, jeg synes, det er mega sødt, at den her stol, og det her bat. Prøv lige med dem her, de har fedt. Har I flere store tomater tilbage? Nej, masser små. Det bliver Du vil have lomsen, så er det ikke fedt. Altså, jeg har alt muligt op med militær. Det har jeg også. Bare sørg for at være ligeglad. Vi slår de der tomater. Jeg har som om jeg halser noget.
en god idé. Det var herude. Der er flere papir. Jeg skal også ind i hjernen. Det er altså det var fucking langt. Hvad siger du? Det sprøjter fucking langt. Det er sindssygt. Ja, men det kan også blive nogle gode. Ring ikke til mig lige nu. Det kan, nu kommer det til at regne. Nu kommer det til at regne. Ikke med glas. Giv mig om. Vær ligeglad, vær ligeglad. Ej, hvor er det dumt. Der er glas over. Det er godt snart færdig, så der bliver Kaster du et selv glas her? I må ikke begynde Der at... står et glas af det jalapenos eller pesto. Der er i midten. Ej, er det for mig selv? Det er bare en penge. Og nogle oliver og sådan noget også, og nogle grøntsager. Hvad? Hvor hårdt skal et kaste for citroner? De er gode. De sidder vand. Ej, det må jeg få nogle. Det er også dumt, fordi du går ind på kameraet, er det ikke det? Det gør jeg lige nu. Og helst undgå det, ja. Der er også... Ej, hvor er det fedt, vi har gjort det her. Det er åbent, det her glas. Men det er godt, at vi bare fik rigtig vigtigt. Prøv at se derude. Hvad? Det er en hele... Ja. Jeg kan ikke åbne den her. Giv mig lidt længere ud til... Jeg kan lidt længere ud til siderne. Lidt længere ud til siderne. Og lidt længere ned med kasten. Jeg kan ikke se det. Der er mug her, og den står den her. Nu kaster jeg den her igen. Kast dem op på væggen. Jeg kommer lige med noget regn, okay? Op på væggen. Prøv at sige bare. Hvad gør du med den her? Kan du få den til at ramme op på væggen? Ja. Det er dårligt. Det var ikke så god. Der er en citron der. Ej, den ryger altså, den der, når der kommer sådan en... Ja, ja. Ja, den brænder altså nogle Ja, det er lige madretter. meget. Det er lige meget. Okay. Det lugter perfekt. Fuck, jeg tror på et eller andet klar. Det har jeg gjort mig. Okay, er det nu sådan går ind og smadrer? Det er godt så fint. Men det er fint. Der er ikke rigtig gået ind, når der er glasskår. Nej, for det tager du sige. Så stiller du skålen. Hvad skal jeg så gøre? Nej, jeg glider op her. Ja, ja, ja. Og hvad gør jeg så med det? Ikke ramme mig. Emma! Ja! I rykker ind i midten og smadrer et eller andet vand. Så er det. Glasskår. Ja. Perfekt, Anna. Perfekt. Spot det. Nej, det brænder ikke. Bare mad. Ej, du kan få se. Nej, jeg skal måske gå ind. Jeg rykker den lige lidt tilbage. Ej, det er også et fedt lys nu. Godt. Ej, jeg er bange for det her glas. Sejt, ja. Okay, nu går det noget færdigt. Nu er mine fødder. Vi har ret meget af det med på videoen faktisk nu. Er det færdigt? Er det nok, eller skal vi rykke det tæt på? Okay. Nej, jeg synes ikke, det skal ændre noget Er I færdige? i billedet. Ja. Jeg stopper med at filme nu.